Jeg vil bare sige, fuck hvor er det pænt det her altså. Filmer du nu? Ja, jeg gør det. Er du klar? Yes. Prøv at jeg går med hver gang du rykker din tors, mand. Ja, du går bare med. Passer mig helt fint faktisk. Er det det, du går ned? Ja. No point of return. Filmer du nu? Ja. Nu er det for sent at komme op igen. Ja, det er det faktisk. Alt falder jo bare ned af det her smålort, jo. Gør det ikke det? Ja, ja. Det er for sindssygt. Jeg gider ikke gå den vej ned til. Jo. Det er kun mikrosten, der falder ned. Det er ikke store sten. Nej, men jeg gider ikke. Du kommer bare op. Hvad? Du kommer bare op igen, ikke? Seriøst? Ja. Mener du det? Ja. Helt seriøst? Ja. Hvorfor det? Jeg skal fandme ikke ned der. Yes, mand. Jeg kan godt sige det. Mener du ikke det? Jo, ja. Så hop lige væk fra rebet. Hvorfor det? Så jeg kan kravle op. Nej, du skal ned. Jeg skal nok komme ned, mand. Rolig nu. Kom ned her. Ja, jeg kommer ned der.